slukket for mange år siden. Her ser I noget Dino X maskineri og vores vigtige vandpumpe, som er gudstykker. Igen, de må jo undskylde. Vi nærmer os den allerførste dinosaurknogle, vi fandt. Den er virkelig stor. En særlig tak til vores berømte forskere, I ser på billedet. Er det ikke fantastisk? En dinosaurknogle og et skelet fra en T-Rex, millioner af år gammelt. Og det bliver kun bedre. Vi fandt også en rede med forstenede dinosauræg. Det troede vi i hvert fald, at det var. For pludselig klækkede æggene. Og det var begyndelsen på et naturreservat fyldt med levende dinosaurer. Åh nej, vejen er lukket. Lad os tage en omvej gennem grønnen. Men pas på, dette område udforskes stadig. En skygge af en levende dinosaur. Thank you.
skal se, før ekspeditionen slutter, at dette store kranje forhøjes. Er det ikke bare fantastisk? Tak for, at jeg måtte tage med på Jeep Safari. I er de sejeste små og store dinojæger. Ses vi måske snart igen? Så er turen slut.